SeroDrive Uno er et elektrisk åbningssystem til affaldssystemer. Det er særligt genialt i forhold til, at man står med madaffald i hænderne og ikke vil gøre sine køkkenfronter beskidte. Der findes 2 slags SeroDrive Uno. Et til hængende udtræk og et til stående udtræk, det vil sige altså et bundmonteret affaldssystem. Det er nemt og enkelt at montere, og det kan derfor sagtens eftermonteres i allerede bestående køkkener. Her ses et komplet sæt SeroDrive Uno til et hængende udtræk. Den installeres let ved, at man fjerner skuffen fra skinnerne, så man kan komme ind og sætte kontakterne på. De sættes let fast ved skruer. Derefter monterer man motoren bag ved skinnerne. Herpå sidder der altså beskyttelse mod vandstænk. Vi forbinder transformeren til motoren, sætter skuffen tilbage på skinnerne, og nu har vi altså installeret SeroDrive Uno til hængende udtræk. Her ses et komplet sæt SeroDrive Uno til stående udtræk, altså til bundmonterede affaldssystemer. Her starter vi også med at fjerne skuffen fra skinnerne, så vi kan komme ind og sætte kontakten fast. Korpus midte lokaliseres for at finde den mest optimale placering til driverenheden. Herefter monteres driverenheden løst, for herefter at sætte skuffen tilbage i skinnen og se, hvor meget plads den skal bruge bagved. Altså hvor meget skuffen fylder i korpus, og hvad den optimale placering af driverenheden er. Driverenheden monteres nu fast med skruer, og sikkerhedsforanstaltningen fjernes. Nu har vi fundet den optimale placering til bundmontering af SeroDrive Uno. Enheden forbindes til transformeren. Skuffen monteres på igen. Og nu har vi altså monteret en SeroDrive Uno til et stående udtræk i et bundmonteret elektrisk affaldssystem.